der gik det op for hende, at hendes selvidentitet slet ikke kom fra hende selv. Den kom fra diskursen. Ja, det var godt nok et uhyggelig historie. Tænk engang, hvis en kraft virkelig fandtes. En usynlig kraft, man ikke kan se, men som styrer, hvad man er. Det findes. Bah. Diskurser er virkelig. Nej, humaniorer, lad nu være med at drille. Hvor skulle de der diskurser være henne? Overalt. De er os. Vi er dem. Ej, nu stopper I begge to. Alle ved, at diskurser er noget, der er opstået i menneskers fantasi. Det er jo ikke noget, der findes i virkeligheden. Nej, empirik har ret. Desuden, hver gang der er nogen, der taler om diskurser, så er der ingen, der rigtig alligevel kan forklare, hvad det egentlig er. Nej. Jeg synes i stedet, hvor vi skal gå ind og læse noget kognitionspsykologi. For det ved man i hvert fald, hvad er. Åh ja, jeg har også den nye opdatering til SPSS. Det går rigtig godt til mit dataset. Ingen ved, hvad diskursen er. Før det er for sent. Hende humaniora, ikke? Hun mister bare jordforbindelsen nogle gange. Ja, det gør hun. Ja, jeg vil have en øl mere. Skal du have en med? En lille en. Ja, det tror jeg måske er en meget god idé. Så skal jeg nok heller ikke have mere. Nej, det er en god idé. Du bliver jo, hvad du drikker. Nå, jeg er ked af det, men jeg kunne kun finde Tuborg. Ah! Jamen forstår du det ikke? Det er alvor det her! Du er sådan en nød! Kokos? Nød? Det giver ingen mening! Potato no! Hvad er det her? Mener du, vi selv havde skabt den? Den er en del af os. Den har indlejret os. Okay, ingen i tale sætter noget som helst. Jeg står her, at diskurser har magt til at opløse subjekter. Nej, jeg vil ikke socialt af en med os. Jeg er blevet interpelleret.